Jens Ries fra U16, det blev til en sejr. Vi skal have to sejre i dag, og du kom endelig sådan rigtig i kamp ved turneringen. Hvordan var det? Det var virkelig godt. Også, jeg mærker ikke rigtig så meget til det, så det var en god sejr. Og du har haft en lyskeskade. Ja. Der kan kunstbanerne jo godt være lidt hårde, men... Ja, det er ikke det bedste i hvert fald. Men du er fuldstændig fit for fight igen. Yes, lidt. Jeg vil sige, det er i hvert fald bedre, end jeg har været. Og hvis vi skal videre til finalen i morgen, så skal vi så bruge en sejr i den kamp, vi skal spille om en time igen. Ja. Hvordan får du fat i den, tror du? Jamen, det bliver helt sikkert en rigtig svær kamp, men hvis vi spiller op til vores bedste og får flyttet bolden, som vi har vist i perioder, så er jeg sikker på, at vi nok skal få sejren. Og netop det der med at få flyttet bolden hurtigt, det var I i hvert fald gode til her. Det må være dejligt for en driblestærk type som dig. Jo, det var skønt. Tryk på sejren. Jo, tak.